Hej, jeg hedder Karls Rasmussen, og i dag vil jeg lave en OSU-video omkring, hvordan det er at være efterskolelærer og efterskoleelev her på Risskov Efterskole. Jeg har lavet 2 interviews, en med en elev, som hedder Josefine, og en anden med Toge, som er efterskolelærer. Så nyd den. Jeg synes, det er rigtig dejligt, fordi man kommer til at møde nogle mennesker, man måske ikke ville have mødt ude i den almindelige folkeskole. Og du kommer også til at være tættere med folk, også fordi du bor sammen med dem. Så. Ja, det synes jeg helt sikkert, fordi at lærerne her, de sætter så meget mere ind i vores også personlige problemer. Fordi det er som om, at de er der lidt i stedet for vores forældre. Så. Jeg synes, det er et rigtig spændende job. Det er meget interessant at være sammen med jer elever, både i undervisningen, men også ved siden af undervisningen. Spændende sted, der sker mange forskellige ting, så jeg er rigtig glad for jobbet. Jeg har haft 7 år ude på en skole i Aarhus Nord, og synes, det var tid til at prøve noget nyt. Og har altid haft det i baghovedet, at det kunne være spændende at prøve på efterskolelivet af. Så det er sådan et både og, kan man sige. Folkeskolen har nogle kvaliteter, og efterskolen har også nogle kvaliteter. Egentlig ikke. Jeg var klar til at prøve noget nyt i mit arbejdsliv, og så synes jeg, at det var tidspunktet at skifte på, og så Risskov Efterskole søgte en lærer med den profil, som jeg har, og så søgte jeg den, og så jeg er rigtig glad for skiftet. Rigtig meget. Det giver virkelig meget, at man har noget tid, noget fritid, og man kan vise en anden side af sig selv i forhold til folkeskolen, hvor man kun ser den professionelle side af en. Det er rigtig sjovt at kunne spille noget bordtennis, se noget film, spille noget hockey, sådan nogle ting. Det giver rigtig meget.